Hej alle sammen, og glædelig World Whisky Day. Jeg har samlet noget af alt det whisky, jeg har, og der er både dansk, og der er skotsk, og der er japansk, og alverdens lækker mere. Jeg vil nyde en af mine favoritter, og det er Cask Strength fra Highland Park, og den er på amerikansk E, som er Sherry Seasoned. Grunden til, at jeg godt kan lide den, på trods af, at det er en næs, hvilket bestemt ikke gør noget, det er simpelthen, at jeg synes, at den har det hele. Den har sødmen, den har virkelig noget kraft, duft af honning, ingefær, citrus, og så er den bare utrolig lækker. Og det bedste ved den, det er faktisk, hvis du er vant til at drikke whisky, så er det punch, du lige får med de diskrete 63,3% alkohol. Det er for mig virkelig, virkelig lækkert. Skål på det, og glædelig World Whisky Day.